vektorer i planen. Jeg vil gerne bevise den her sætning, der siger noget om vinklen mellem to vektorer A og B. Jeg har vektor A og B og vinklen, der ligger imellem. Det her det er noget, jeg får brug for om lidt. Det er jo oplagt at bruge kosinusrelationerne til at finde vinklen i en vilkårlig trekant. Problemet er, at jeg ikke har en trekant, så det kan jeg jo skynde mig at lave. Jeg tegner lige en vektor her, og nu har vi en trekant. Jeg vil så gerne lige have udtrykt den der side herover, og den kan jeg faktisk udtrykke ved hjælp af vektor A og vektor B. Nu, når jeg går herfra og hertil, altså vektoren går herfra og hertil, så skal jeg udtrykke den ved at gå herfra og derop. Hvis jeg går herfra og imod retningen, så hedder vektoren jo minus A. Så den hedder altså minus A plus B. Så jeg får altså, at vektoren herover hedder B minus A. Altså minus A plus B. Nu har jeg en trekant, og jeg kan også regne sidelængderne ud. Og så kan jeg bruge kosinusrelationerne for en vilkårlig trekant. Så må man se, om man kan huske dem. Jeg starter med at tage den side, der ligger modsat vinklen, og den sætter jeg i anden. Den hedder jo altså B minus A. Og den skulle i anden. Og jeg sætter de her streger, der betyder sidelængden. Altså længden af siden. Det er den, jeg er interesseret i. Så skal jeg tage de to andre sider. Minus 2 gange sådan hedder kosinusrelationerne, og jeg har husket sidelængder på alle mine vektorer her. Venstresiden vil jeg nu skrive om ved hjælp af den sætning herover. Den siger nemlig, at når man har sidelængden af en vektor i anden, jamen så kan man lige så godt prikke vektoren med sig selv. Hvis man regner med nogle koordinater, så kan man indse det, men det er en af de regler, vi har fra vores regelsæt om vektorer. Så jeg prikker altså den her vektor med sig selv. De samme regler kan jeg jo bruge for, ja, i hvert fald der og der. Der kan jeg også bruge den her regel. Så i de to skriver jeg også om. Sådan. Nu ser jeg, at jeg kan gange ind i parentesen herover, så det gør jeg lige. Sådan. Nu kan vi se, at der er noget, der kan gå ud med hinanden. Det kan nemlig den, og den, og den, og den. Så ser vi samtidig, at de to der, de der ens. Så lad os lige skynde os at skrive om på dem. De hedder så bare A prikket med B her. Og dem er der to af. Højresiden gør jeg ikke noget ved, men til gengæld kan jeg se, at jeg nu begynder at få noget, der ligner det rigtige. For nu kan jeg isolere kosinus til V, men inden da kan jeg da se, at de minus 2 også går ud med hinanden. Så hvis jeg skal have isoleret kosinus til C, så skal jeg lige dividere med de to længder der. Så jeg får altså, at kosinus til V, som ventet i øvrigt, er lige med de her to prikket med hinanden, divideret med de to længdevægt her. Jeg kan ikke lade være med at vise, at der er en anden måde at lave det her bevis på. Det er sådan med vektorer, at dem må man godt flytte rundt på, bare man ikke ændrer på retning og længde af vektoren. Så
Forestil jer, at vi tager den her vektor A og får den til at ligge lige præcis oven i x-aksen. Sådan at vi altså har x-aksen, der går ud her. Så kan vi også lige oprette en y-akse, der går her. Nu kan vi lige lave en indet cirkel, fordi så kan vi nemlig ved hjælp af sinus og cosinus udtrykke vektor A og B. Det er vores indet cirkel. Den har radius 1 her. I indet cirklen der definerer man jo altid en eller anden vinkel V, så det passer jo godt med vores situation. Nu skal vi finde ud af, hvad koordinatsættene til A og B er. Altså vektor A og B. Så vi vil godt finde ud af, hvad skal der stå herinde i for de to vektorer. Og det kan man jo altid gøre ved at finde ud af, jamen, hvor mange skal vi gå hen. Det er det, der skal stå øverst. Og hvor meget skal vi gå op. Det er det, der skal stå nederst. For den her A-vektor, så er det i hvert fald nemt at se, at der skal vi kun gå hen. Vi skal slet ikke gå op. Hvor langt skal vi gå hen? Jo, vi skal bare gå længden af vektor A hen. Og vi skulle altså gå 0 op. Så det her, det må være vektor A. Lad os se på vektor B. Der skal vi gå så meget hen og så meget op. Lad os lige prøve at få den her ned. Det er jo en vinkelret. Den står vinkelret på her. Sådan. Men den der side kan vi sikkert godt regne ud, og den der side kan vi sikkert også regne ud, for det er jo en retvinklet trekant. Og den her længde, den kender vi, for det er længden af vektor B. Og det er jo det, vi kalder en hypotenuse. Så det her, det må være den modstående side, og det her, det er den hosliggende side. Og der har vi jo vores sinus og cosinus og tangens i en retvinklet trekant. Så den her side, den må altså kunne udtrykkes ved hjælp af sinus. Og den kan udtrykkes som længden af vektor B gange med sinus til vinklen. Og på samme måde kan den her længde udtrykkes. Der skal vi så bare have fat i cosinus, fordi det er den hosliggende side. Så det er altså længden af vektor B gange med cosinus til V. Det er simpelthen brug af almindelig sinus og cosinus. Så vi kan skrive vores koordinatsæt op her. Det var altså vores, hvor meget vi skulle hen, det var den her. Og hvor langt vi skulle op, det var det stykke der. Og så får vi den gode idé, at vi bare lige prikker de to med hinanden. Altså A prikket med B. Gør vi det, så får vi faktisk længden af A gange længden af B gange cosinus til V plus 0 gange det samme. Det gider jeg ikke skrive op. Men nu har vi faktisk det, vi gerne vil have næsten, for vi skal derhen. Vi skal bare have isoleret cosinus til C. Cosinus til V selvfølgelig. Og det gør vi at dividere med de to. Og så har vi sætningen bevist.